Hvad ved du? Mit internet er nede, så jeg tænkte på... Min patty! Om jeg måtte se mit yndlingsprogram, Frød, herover. Tak, fru B. Men jeg elsker den intro sang. Derfor har du altså hørt den, og jeg kan slukke for lyden. Seriøst? Listen up! Let me tell you all a little story. Not just about guts, but also about glory. Story of a rapper who learned to bump. But she wants to do it both so she can have it all. Does she have it all? Got it all! Godmorgen. Det burde ikke være tilladt at skulle stå så tidligt op. Det er unaturligt. Det der unaturligt, den mængde parfume, du har badet dig i. Hvad er det for noget ad det toilet? Hvor er det skønt at se, at du prioriterer det frem for Radio Eclipse live-finalen? Okay, for det første er jeg alt for træt til dine næsvisheder. Og for det andet dufter jeg godt. Nej. Næste gruppe, The Selective. Jo, her er musikken fra B. Giv den til lydmanden i kontrolrummet, tak. Jeg har dig, skatter. Jeg svigter dig aldrig. Mor, her skal redde sit brand. Jeg skal redde mit brand. Mor, bare redde det brand. Okay, når du har smurt det i ansigtet, skal det glattes ud. Okay, jeg glatter ind i en babynumse. Hvad så nu? Jeg er ikke helt sikker. Du. Fader? Søn? Booker, hvorfor har du ringet til din far uden at sige det til mig? Jeg vidste, at far ville støtte mig. Du ved, mand til mand. Manden til mand. Mand til... Lad os bare sige mand til mandsling. Hvis du vil have mere som dette, så se med på Disney Channel.